I de senere år har vi jo mistet mange af de store underholdere, ja. Altså Kaas og Ry og Dirk og Lommer og Volmer og Det har været uhyggeligt. Ja. Jeg har snakket meget med mine jævnaldrende kolleger om det. Og når man sådan står i dag af Tivoli-revyen eller Sjævs-revyen, eller hvor vi nu står rundt omkring, og så ser man sit navn med sådan nogle store bogstaver, så ved man jo også godt, at årsagen til, at de står med så store bogstaver, det er fordi de andre er der ikke. For havde de været der, så havde du stået med så små bogstaver. Og nogle gange kan man godt føle sig lidt ensom, når man står, fordi op til en revypremiere, så føler man tit, gud, bare du dog kunne. Hvem kan du få fat i? Hvem kan du ringe til? Hvem kan du... Men der er faktisk ikke rigtig nogen at ringe til, for de er bare væk. Og så kan man godt føle sig meget ensom. I aften, Lisbeth, har du lovet at synge en vise om vennerne, der forsvandt. Det vil jeg gerne have, du gør nu. Hvor blev vore venner af? Og alle dem, som vi holdt af og elskede højt. Jeg tror, at synden vinden tog, dem var som de sin favn og lå, og bar dem med sig. Måske kom der en dag en sort og ukendt mand til deres port fra mørkets land og viskede, nu er det aften, din tid er slut, nu har du haft den, nu venter vognen. Og måske svarede de kun, giv mig endnu en lille stund. Jeg må jo pakke. Den fremmede ved deres port, han svarede, alt er sagt og gjort, nu skal du komme. Hvor blev de gode venner af? Og alle dem, som du holdt af og elskede højt. Jeg tror, at sønnen vinden tog, dem var som de sin favn og lå, og bar dem med sig. Og alle vi, som nu står klar, lytter i vinden efter svar, men hvem har svar? Og er til af hjertets hjem, kun som et tomrum efter dem, som nu er borte. Men skønt de førtes bort er væk, så lever deres ansigtstræk blandt os, som bliver her. Du vind, som kom til deres port, du fremmede, som tog dem bort, giv dem et hjem. Vær god mod dem. Smuk sang om, ja, vennerne, der forsvandt. Det synes jeg også.